Det er vist, at kvinder med bækkenbundsproblemer er for langsomme til at sætte knibet i gang, og det kan betyde, at de ikke når at knibe, inden de for eksempel hoster, løfter, rejser sig, sætter sig eller for eksempel laver mavebøjninger. Og det kan betyde mange uheld eller meget tyngdefornemmelse. Tænk på, at dit knib skal knække dit urinrør, din skede og din endetarm, ligesom hvis man knækkede et sugerør. Kniber du langsomt, så svarer det til at knække sugerøret langsomt. Prøv lige en gang, om du kan følge med. Knib, slip. Knib, slip. Knib, slip. Var det svært? Det sværeste var nok at nå at slappe af mellem knibene. Men det kan man heldigvis øve sig i, og det bliver bedre med træning. Du skal altså blive hurtig og præcis til at knibe, og det skal du træne i denne lydfil. Du får også en lille konkurrence, som du skal afprøve efter hver træningsgang. Du kan starte med at træne de hurtige knib liggende, men har du gjort det liggende en 5-10 gange, så skal du også prøve at træne siddende og stående, så du udfordrer dig selv. Skal du have effekt af din træning af hurtige knib, skal du træne 3, mindst 4 gange om ugen. Men daglig træning er faktisk en fordel, da det er særlig vigtigt at blive hurtig til at knibe. God træning.